Så hvorfor skal man egentlig have matematik? Altså, I har brugt, mange af jer har brugt måske 10 år i folkeskolen på det. Og sidder med det lort der, så løser man ligninger, og... Altså, jeg løser jo aldrig... Jeg laver aldrig eksponentielle funktioner eller lineære funktioner. Det gør jeg kun, når jeg fortæller folk, hvordan man skal gøre det. Så hvorfor i alverden er det, vi gør det her? Hvad er værdien overhovedet i alt det her med matematik? For at bygge en logisk tankegang. Ja. Godt. Og det plejer at være en af de sidste pointer, der kommer frem, når jeg spørger lidt, men det er måske en af de vigtigste pointer. Det er rigtigt. Godt, jeg vender tilbage til det der. Det er også for at lære at opstille nogle formler. Ja. I en for mange jobs, der bruger nogle formler. Ja. Så det kan være noget med, hvad man skal lave bagefter. Ja. Og der, det er jo præcis det, den matematiske model gør. Den viser nogle sammenhænge omkring et eller andet for virkeligheden. Eller hvis man laver noget med regnskab eller sådan noget, ikke? Så skal man kunne styre nogle tal, og man skal kunne håndtere de der ting. Det er rigtigt nok. Så det, der er også en konkret gevinst på den måde. Men hvad så, hvis man skal være pædagog eller sygeplejerske eller sådan noget? Så behøver man jo ikke at lave noget for. Ja. Ja, det er også generelt at forholde sig til tal. Ja, så der kommer også en talforståelse. Ja. Så hvis man er nede og købe et eller andet i Føtex, og så siger de, at det bliver 2023 kroner, så tænker man, okay, jeg har købt 4 liter mælk, der må et eller andet galt i det her. Ikke? Måske et lidt sindssygt eksempel. Men det kan også være, at det bare kostede 82 kroner, ikke? Så skal man have en anden fornemmelse af, hvad det betyder. Ikke? Det var måske lige at overtage lidt. Eller hvis det er nu, man skal have den der trøje, og den er nedsat 20%, ikke? Hvor mange penge sparer jeg på det her. Så det giver en eller anden fornemmelse overhovedet af tal. Så det er sådan lidt af det regning. Så i folkeskolen, der lærer man det, man skal kunne for at begå sig i samfundet. Ikke? Man lærer at læse og skrive og regne osv. Så der vil det der være, det er godt at have den der forståelse, som kunne regne lidt og som begå sig lidt. Så det er regning, hvis det er. Matematik er egentlig det der mere abstrakt. Med bogstaver også, for eksempel. Det har også lidt at gøre med måske bevisførelse, som vi ikke har været så meget på, det kan jeg måske sige lidt om. Også i forbindelse med det her, men det er jo mere abstrakt end ligning. X plus 2 er lige med 5. Jeg laver vel aldrig ligning, jeg skriver aldrig sådan noget derop. Hvis jeg har et eller andet problem, så skal det være en helt særlig situation. Der er en helt anden abstraktion i det der. Det har måske at gøre med det, som du snakker om. De humanistiske fag, vi har måske også dansk og engelsk og sådan noget, det er sådan en fortolkning. Der fortolker man. Der er ikke sådan et absolut svar, vel? Man læser en tekst, og så, okay, hvad nogle forfattere mener her, eller der er de her symboler, vi kan fortolke på den ene eller den anden måde. Eller i historie for eksempel, så læser man en historisk kilde, og hvis man nu havde læst den for 50 år siden, så har man måske læst den på en anden måde. Så er det været i en anden kontekst, ikke? Så er der sådan noget kildekritik og sådan noget. Så der er det fortolkningsspørgsmål. Der er ikke et eller andet absolut svar. Der vil man sige, at det afhænger af omstændighederne og situationen og tiden og vinklen og modellen, man anvender, eller hvad det nu kan være. Alle mulige forskellige ting, der er i spil, ikke? Så der er ikke et absolut svar. Og det er også den tanke, som er meget fremme i tiden her. Ideen om sådan en absolut sandhed, den er man typisk ikke så meget for. I skal selv skabe jeres egen sandhed. I skal selv skabe det, der giver mening i jeres liv. I skal vælge jeres uddannelse og finde ud af, hvad I gerne vil og sådan noget. Der er ikke givet en absolut sandhed om, hvad livet handler om. Det skal I selv konstruere på en eller anden måde. Det er sådan en konstruktivistisk forståelse, at det er konstruktioner. Der er ikke et eller andet, der er sandt i sig selv. Hvis der kommer nogen og siger, hey, jeg har sandheden om det hele, så vil man sige, ej, jeg er ikke sikker på, hvordan jeg nok skulle tro på dig. Det lyder sådan lidt... Det er i hvert fald ikke så meget op i tiden. Det er sociale konstruktioner. Det er samfundsforhold og alt sådan noget. Hvis man er naturvidenskabsorienteret eller inden for naturvidenskaben, så observerer man virkeligheden. Man laver eksperimenter. Så man kigger på, hvad sker der, når jeg slipper den her? Jamen, så falder den op ned, ikke? Og hvis jeg slipper den igen, så falder den ned igen. Og hvis jeg slipper den igen, så falder den ned igen. Så hvis jeg nu har gjort det der 1000 gange, så tænker jeg, okay, ting falder nok ned, når jeg slipper den, ikke? Og det viser sig også, at de falder ned på en bestemt måde, og man kan finde noget data, man kan måske lave regressioner eller et eller andet, og så kan man lave nogle formler, man kan finde nogle lovmæssigheder for, hvordan verden fungerer.
det er det, naturvidenskaben gør. Fysikken, det er det, den laver, ikke? Men det er det samme princip inden for kemi og lidt mindre omfang biologi, og hvis man så kommer til geografi, mindre det naturgeografi, så er det måske lidt mindre igen, men det er den samme grundtankegang. Der er nogle bestemte principper, nogle bestemte måder, som virkeligheden fungerer på, som man forsøger at afklare. Men det er jo heller ikke nødvendigvis den endelige sandhed, man finder. Så hvis jeg siger kemi, så det er nok ikke helt forkert, hvad I lærer, men spørgsmålet er, at man kan være helt sikker på, at det altid er fuldstændig rigtigt, det der. Og det her med tyngdekraft er et klassisk eksempel. Så til alle tider, altid gennem hele menneskehedens historie, så har det været sådan, hvis man slipper noget, så er det faldet ned. Ikke? Så tyngdekraften fungerer åbenbart sådan, at ting falder ned. Og så en gang i 50'erne eller sådan noget, så fandt man ud af, at man kunne flyve helt ud i verdensrummet, fri fra jordens tyngdefelt, og når man så slap en eller anden kuglepen deroppe eller tus, som han var måske ikke med, så blev den bare hængende i luften. Ikke? Og det var sgu mærkeligt. Så tyngdekraften var alligevel anderledes, end vi troede den var. Og der gælder nogle andre ting også, det her lidt for simpelt måske. Men det gælder generelt det der, at fordi man har nogle observationer, som man kan kun have et endeligt antal observationer. Man kan ikke observere alle ting, der overhovedet nogensinde er faldet, og nogensinde vil falde i alle sammenhænge overhovedet i hele universet. Det kan ikke lade sig gøre. Så man kan observere en bestemt udsnit af det der. Og så generaliserer man det. Det hedder en induktiv slutning. Det vil sige, at man siger, nu har vi set det her rigtig mange gange, så vi regner med, at det altid er sådan. Det er en generalisering. Og det er på den måde, naturvidenskaben opererer. Det er også en teori. Ja, det er en teori, men det er jo så en meget velafprøvet teori. Så hvis jeg siger til jer, hvad tror jeg, der sker, når jeg slipper den her? Så er de fleste, hvis lige var 100 kroner, falder den op eller hvad? Så de fleste af jer vil nok købe ideen om, at den falder ned. Så det er jo ikke ubegrundet, det er en ret velfunderet teori. Ikke? Og det er derfor, den holder selvfølgelig. Men i princippet, hvis den ikke falder ned, hvis den nu falder opad, så vil vi prøve at sige, hov, hvad så? Er det fordi, han snyder os? Har han bare en eller anden snor i, eller ikke? Eller er der noget galt i vores teori i virkeligheden? Ikke? Så må man justere. Så igennem hele historien, så justerer man de der videnskabelige teorier. Typisk kun i nogle ekstreme tilfælde. Hvis vi nu flyver langt væk fra det her tyngdefelt, som jorden genererer, så er det noget andet noget, ikke? Så kan vi også, og vi tror også på, at de stjerner, der bevæger sig derude, de er underlagt de samme tyngdekræfter, som vi er her på jorden. Så man generaliserer det ud. Og det virker jo rigtig godt. Man kan forklare enormt meget, ikke? Så når I tager jeres mobiltelefon og ringer Peter op i København, så er der en, der siger hej, så tror I på, at Peter i København lige har sagt hej, ikke? Det er faktisk, at fordi han siger hej, at I kan høre det der hej, der kommer ud af mobilen. Det er fordi virkeligheden fungerer på en bestemt måde efter naturloven. Og det ser ud som om, det fungerer sådan. Ikke? Så hvis man kan afkode dem, så kan man få en forståelse for, hvordan det fungerer. Hvis I kører jeres bil, og så bliver der rødt lys, og så tror jeg på, at hvis jeg trykker tilpas på bremsen på den her måde her, så passer det med, at jeg lige når at bremse, inden jeg kommer hen til rødt lys. Ikke? Tænk, hvis det her ændrer sig lige pludselig. Så er det bare kørt over den hus, der kom, eller et eller andet, ikke? Så man slet ikke kunne fungere. Eller når jeg skulle sætte mig ned på stolen, så var jeg bare op i loftet. Så heldigvis så er verden indrettet sådan, i hvert fald den fysiske verden, at der er nogle bestemte lovmæssigheder i det. Det er det, man forsøger at afklare. Men der vil de fleste, for 100 år siden vil mange sige, nu har vi fundet sandheden omkring det her. Men i dag vil mange nok, de fleste videnskabsfolk formodentlig sige, det er det bedste bud, vi har indtil videre til at beskrive, hvordan det her fungerer. Og så må vi korrigere senere hen, hvis det er. Det der er noget andet noget, i hvert fald traditionelt forstået. Her står, giv mig et tal, som når jeg lægger 2 til, så er det 5. Så lad os nu sige, at jeg siger, at det er 6, eller nej, 4, kan vi sige. Så jeg svarer på, hvordan det er 4. Og så ser det lidt mærkeligt ud, kan jeg se. Det kan jeg godt forstå. Hvad tænker jeg om det her? Det er forkert. Så siger jeg, hvad fanden, det ved jeg, der ved. Jeg har læst en masse matematik, ikke? Du, altså, det er mig, der ved, hvordan matematik handler om, ikke? Og så vil du stadigvæk sige, det er forkert, det der. Altså, du tager fejl. Du kan komme med alt muligt, men det er ikke rigtigt. Altså, jeg ved, at der skal stå 3 der. Fordi jeg ved, at 3 plus 2 er 5. Det er sandhed, det her. Og det har ikke noget at gøre med tolkning. Det har ikke noget at gøre med observationer eller generaliseringer eller noget som helst. Det er bare rigtigt. Og det er heller ikke anderledes end 25 år. Det er nemlig ikke anderledes end 25 år. Og det er heller ikke anderledes, eller det var ikke anderledes før, der overhovedet var mennesker til måske. Det er ikke konstruktion. Ja. I moderne forståelse, der vil nogen sige, at matematik også er en konstruktion. Den slet ikke hænger sammen med virkeligheden. Det er bare et sprog. Det er kun sandt inden for det sprog. Det er lidt specielt, fordi altså det, der står her, det er, okay, jeg har så jeg kan finde nok. Jeg er ikke sikker, at jeg kan det.
Jeg kan måske finde det her. Og så sige, så jeg kan lige få bordet med her. Sige, jeg har 2.000 allerede, og jeg vil gerne have 5 ting til at lægge på mit bord. Jeg lægger 2. Jeg vil gerne have 5. Så hvor mange skal jeg lægge ned på bordet for at få 5 i alt? Og så tænker jeg, det er rent tænkning, der er ingen observationer eller andet til. Jeg tænker, jeg skal lægge 3 ting ned. Ikke? Så prøver jeg at lægge 3 ting ned. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Det passede faktisk ikke. Så det der, det passer med virkeligheden. Det i hvert fald, så længe vi er på noget, der er sådan lidt simpelt som det her måske. Det bliver lidt sværere, når man kommer op, længere op. Men den traditionelle forståelse af matematik, der er virkeligheden indrettet på en bestemt måde, en logisk måde, som vi ligesom kan opdage. Så det er ikke en konstruktion. Ja, det er så klart, at hvad betyder x? Jamen, vi er blevet enige om, at x skal betyde noget, og hvad betyder 2, og hvad er lidestegn? Vi kunne også kalde det der Jens og det der Hanna, ikke? Det er sådan set ligegyldigt. Princippet i, at der er en eller anden form for logik eller system i det her, det er det samme. Så traditionelt forstået i hvert fald. Så det der absolut sandhed, som er uafhængig af nogen som helst menneskelig konstruktion her. Hvis vi godtager, at vi ligesom er enige om, hvad de her symboler betyder. Ikke? Så sådan er virkeligheden. Og den har altid været sådan. Men det er ikke noget, der er ikke noget, der kan være forkert her. Eller en eller anden form for at finde af på en linjær funktion. Hvis vi i øvrigt igen er enige om de her forskellige ting, så er det bare så. Jeg kan altid finde af på den måde. Jeg kan lave et matematisk bevis for det. Jeg kan lave en begrundelse for, at det der er rigtigt, ved at lave nogle trin ligesom det der. Så jeg kan være sikker på, at det der er rigtigt altid. Og derfor, hver eneste gang I får en opgave, vi skal finde af ud fra 2 punkter, så kan I bare bruge den form. Så behøver ikke bekymre jer om den rigtige eller forkert, så kan I bruge den. Så det gør jeg automatisk, når jeg laver opgaver, så er jeg bare lært, sådan skal jeg gøre det. Men det er altså fordi, at det er ikke en generalisering, det er, at det er det her, der er det generelle. Så I tager et konkret eksempel. I ved, at det her gælder for alt, og derfor gælder det også for den specifikke opgave. Det er en deduktiv slutning. Det betyder, at jeg kan være sikker på, at det er rigtigt. Jeg har viden om det hele, og derfor gælder det også for den der. I naturvidenskaben, der har jeg viden om den og den og den og den og den, og så regner jeg med, eller slutter jeg, at det så gælder for det hele. Det er en modsat måde at slutte på, ikke? Så traditionelt er det her en absolut sikker viden, som man ikke kan finde andre steder. Overhovedet. Ja, måske nogle enkelte steder. Men som udgangspunkt, så er der ingen andre videnskaber, eller fag, eller noget som helst, hvor man kan det der. Så jeg kan sætte de der berømte 2 streger under, og nu har jeg lidt fase i det. Så det er en anden art erkendelse, det er en anden art tænkning. Der ligger en rationalitet i det her, som man ikke finder andre steder på samme måde. Vi tager lige hurtigt Platon. Platon, det er nogen af jer kender måske hans hulelignelse, i hvert fald hvis jeg har filosofi eller måske nogle andre fag. Nogle af jer, der kender det? Ja. Enkelt en. Jeg tager det lige hurtigt. Så Platon, så er vi tilbage i 440 kr. Cirka 2.500 år siden, så det er lang tid siden. Platon, han har sådan en bestemt opfattelse af, hvordan virkeligheden er indrettet. Og han har den her hulelignelse, som er en form for billede eller sådan en illustration af det her. Så han siger, nu forestiller vi os en hule her, og der sidder nogle mennesker nede i den hule. Og de er lænket hernede, de har levet hernede hele deres liv. Og de er lænket på en måde, så det eneste, de kan se, det er den her klippevæg her. Så er der en mur herom, og så er der heroppe, der er sådan en bål. Og så er der nogle folk her, der går rundt med sådan en pind på, hvor der er nogle figurer. Heste her måske. Og så på grund af bålet her, så kaster det skygge over, og så er der en skygge af en hest her. Og de her mennesker har aldrig oplevet andet end det. De siger, at der er en hest, så mener de jo den der. Ikke? De har, det er deres hele virkelighed, det er det der. Det er nogen, som har oplevet. Og så den dag, så er der en af de her, som både fri og længere, og han kravler op af hulet her. Og i starten, så kan han ikke se så meget, for det er helt lyst deroppe. Men efterhånden så vender øjnene sig til mørke, og så ser han en rigtig hest her. Og så tænker jeg, hold da kæft, mand. Den der, det er jo noget helt andet end det der. Jeg troede, det der var den virkelige hest, men det er jo helt den her farve, og den her levende, og den her, det er noget fuldstændig andet end det der. Og til sidst, når hans øjne rigtig har vendt sig til det her, så kan han også se solen heroppe. Kan han se op i lyset i solen, og så kan han se det sol, som giver varme og lys og til alt det her liv, til alt det, der fungerer. Så virkeligheden er i virkeligheden sådan der.
Så han skynder sig ned til sine venner, og så siger han, det der, I tror er en hest, det er slet ikke en rigtig hest. Det er bare en dårlig kopi af den rigtige hest. Virkeligheden er noget helt andet noget. Der er alle mulige andre farver og sådan noget. Og så siger de, hvad snakker du om, man? Du er sindssyg. Altså alle ved, at det der det er en hest, ikke? Det er åndssvagt. Så Platon, han vil sige, det her det er et billede på, hvordan tingene er i virkeligheden. Vi er de her folk her, der sidder hernede. Og det herovre, det er det, vi oplever. Så alt det, vi kan se og smage og lugte og føle og alt sådan noget, det er skygger her, det er fænomenernes verden, kalder han det. Og i virkeligheden, vil han hæve det, så findes der en slags højere virkelighed eller en dybere virkelighed, hvor det her bare er en dårlig sådan en afskygning af eller en dårlig kopi af. Men det er ikke et sted, man kan komme hen. Det er ikke et fysisk sted. Det fysiske, det er det der. Det er et sted, man kan komme hen gennem indsigt eller tænkning eller erkendelse. Det her, det er evige sandheder. Det er sådan, som tingene er. Altså ting, der ikke ændrer sig, som bare er sande. Dermed, det kan ændre sig lidt, og vi tror det ene, og vi tror det andet. Det er nogle overbevisninger, vi har om, hvordan tingene er. Men det er ikke sådan, som det er i virkeligheden. Det er ikke den dybeste sandhed om verden. Så den derop, der er interessant, det er den uforanderlige sandhed. Herop der har vi den perfekte cirkel, for eksempel, som er rigtig rund. Alle de cirkler, jeg laver, de er jo ikke rigtig runde med det. I ved godt, at jeg mener en cirkel eller en trekant eller sådan noget, så laver jeg det der. Men det er bare en dårlig kopi. Det her det er en absolut sande, det er idéernes verden. Og der kommer man op gennem tænkning, ifølge Platon. Og matematik, det er en lille bid af det der. Fordi det er evige sandheder, man beskæftiger sig med. Det er en evig sandhed, det her. Det altid har været sådan. Så det er et udtryk for en dybere sandhed om virkeligheden, end det at se noget, for eksempel. Og så er vi gennem filosofi, og måske det er sådan lidt uklart, hvad der skal ske for at komme helt derop. Så ifølge Platon, så er det noget af det vigtigste i livet, det er et erkendelsestilgang. Det er for ny viden og nye erkendelser og nye indsigter. Men er det ikke også sådan, at erkendelse af at virkeligheden eller verden er mere end du ser med blotte øje. Jo, præcis. Altså det er en form for en idéverden eller intellektuel verden på en måde. Og han mente også, at mennesket havde en sjæl, som ligesom overlevede den fysiske død, og så kommer han tilbage igen til en af en ny krop. Og når man har den opfattelse af virkeligheden, som han har, så handler livet noget andet noget end at få det der job og karriere og købe et hus med sprosset vinduer og lavlige, og hvad man kan finde på, ikke? Så er der noget helt andet noget. Så handler det om at gøre sin sjæl etisk dygtig, siger han. Det handler om, hvilket menneske man er. Forbedre sig som menneske. Blive bedre menneske, men også at opnå indsigt og viden og erkendelse. For det tager med sig bagefter. Det andet forsvinder bare. Ikke? Det er bare, når man dør, så er det jo ikke alligevel. Så det, der handler om, det er sådan en art fortsat udvikling på en eller anden måde, hvor man bliver måske et bedre og bedre menneske. Folk, der er dårlige mennesker, eller dårlige, men onde mennesker, gør onde ting, fordi de bare ikke har viden. De ved ikke, hvordan ting er. Så ondskab er bare et udtryk for mange indsigter, der er kendt. Den er en helt anden forståelse af det her, en helt anden opfattelse. Og det er altså 440 Kristi, det her. Hvis man har sådan en religionshistorisk blik på det, så må man sige, at kristendommen har overtaget noget af den tanke der. Så har vi himmeri her, ikke? Og så har vi de jordiske verden. Der er noget højere end noget. Så Platon har haft enormt stor indflydelse på sådan hele tænkningen i den jordiske verden. Men pointen her er altså, at det er sådan en generel tanke i det gamle Grækenland. At man lavede ikke matematik, de havde måske ikke, men de havde nogle Pythagoras. Han levede lidt før Platon, ikke? Pythagoras sætning. Den her kommer vi til lidt senere. Det er til igen en dårlig retvinkel af trekant. Jeg kan jo ikke lave den perfekte trekant. Jeg kan lave noget, der ligner. Er nogen af jer, der kan huske eller stille på Pythagoras-sætningen? Ja? A i anden plus B i anden. Ja, hvis vi kalder de to sider A og B og den der længste side for C, så har det altid været sådan, hvis jeg tager den side der i anden plus den side der i anden, så giver det den der side der, hvis den er retvinklet. Hvis den er 90 grader. Det vidste man dengang, ikke? 540 kristne. Så har det altid været. Så hvis jeg beder jer om at lave retvinklet trekant, tegne sådan en, og I kan gøre lige, som I vil, så stor I vil, det må I fuldstændig selv om, I må tegne den lige, hvad I vil, det skal bare 90 grader.
så ved jeg, at hvis jeg måler jeres sidelængde af den ene og sætter det tal i anden, og måler den der og sætter det tal i anden, så passer det med den der længde der i anden. Selv når jeg der har tegnet, jeg ved ikke engang, hvordan det kommer til at se ud endnu, men jeg ved, at det vil være resultatet, hvis jeg lavede 90 graders vinkel, ikke? Hvis jeg lavede det rigtigt. Så, og det kan man jo så bevise. Man kan vise, at det der det er sandt, den der sammenhæng er sandt. I hvert fald, hvis vi er i plan, altså i to dimensioner. Så når vi begynder at lave en trekant for en kugle, for eksempel, så er vinkelsummen ikke 180 grader, eller sådan, og så sker der andre ting. Men så længe jeg er i planen, så fungerer det der. Så, det er da ikke fordi, man skulle bygge en bro eller sådan noget. I dag så bruger man det måske, hvis man skal være ingeniør, så skal man bruge matematik. Så det er sådan en meget instrumentel tankegang, de fleste har. Hvad skal jeg bruge det her til? Altså, hvad skal jeg bruge det til, at jeg lærer det her? Især måske, hvis man er 20 år, så er man meget vant til, at det skal bruges til noget. Jeg gør ting, fordi det skal have en gevinst for mig. Det er en helt anden tanke her. Det er ikke fordi, jeg skal det er ikke det, at jeg nu ved, at hvis jeg skal finde hældningskoefficienten for en ret linje, så kan jeg gøre det på den måde. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Det er ikke det, det handler om. Det handler om at tænke på en anden måde. Det er, som du siger, ikke? En art rationel tænkning, en indsigt i nogle andre sider af virkeligheden. En helt anden tilgang til tingene, end I får i dansk eller historie eller noget andet. Derfor I har alle de der fag dybest set. Det er fordi, så får I forskellige indsigter i forskellige sider af virkeligheden. Når I så er færdige med det her, så skal I måske være sygeplejerske. Så lærer I, hvordan man bliver sygeplejerske. Så lærer I det, I skal bruge til det job bagefter. Men det her er, det er sådan en gammel dannelsestanke også, at mennesket kan få noget ud af at få en masse viden om mange ting. Det beriger livet, og det en græsk tankegang, der har man en idé om, at mennesket er ikke færdigt. Det er ligesom sådan et frø, og så har det mulighed for at vokse sig op til et stort træ. Ikke? Men det kræver nogle ting. Det kræver man både sådan etisk og personligt, men også indsigtsmæssigt bevæger sig. Ikke? Så man har en masse potentiale, men man er slet ikke færdig som menneske. Og det er en anden tanke, man har i dag. Det er meget instrumentelt. Vi skal ud og have en uddannelse, så vi kan arbejde, så vi kan bidrage til samfundet, så vi kan være bedre end kineserne. Ikke? Ellers så bliver vi udkonkurreret. Det er en helt anden opfattelse af, hvad det handler om det hele. Det er ikke sikkert, at pladserne er helt ret, men der er en masse ting. Jo mere man fordyber sig i det her, så er der nogle ting, der tyder på, at virkeligheden måske minder lidt mere om det, som pladserne beskriver her, end de fleste regner. Og hvis det er rigtigt, så handler livet noget helt andet. Så der handler noget, der er vigtigt. Og nogle af de der videoer og bøger, som jeg har lavet, de handler lidt om det der. Så hvis I synes, det er spændende, så jeg kigge lidt på det. Ellers så kan I bare spørge mig i den anden 10 timer, så skal jeg nok snakke med det. Okay, det var en lang snak om, hvorfor man skal have matematik, og for de fleste, så er det her måske ligegyldigt. Så skal I til eksamen, ikke? Og derfor skal I lære at regne af ud for en linje af funktion. Så kan I også det. Men der ligger altså en anden, tankegang nedunder, hvor der er en anden mening med alt det her. Ja. Og så kan vi jo gå til eksponentielle funktioner nu her.